Hả? Hvad siger du? Omar. Hvad finder vi? Ja, okay. Det er en altid. Okay. Ja. Nu går vi lige ind den for. Wow. Perfect. What? Perfect. Okay. Jeg forstår. Loading. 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 Okay, så skal vi have spillet noget Danish World. Oh my god, hvorfor? Oh, thank god. Huh? Hvad? Hvad bliver ved med at sende mig noget? Hvad? Du spørger, hvad er det? Vi får også snappen. Ja. Ja, hvad var det, jeg lige fortalte dig, da vi spiste? Nå, det. Nu har jeg selvfølgelig tænkt om, at der bliver sagt. Det må du lidt på det. Jeg glemmer faktisk ret Okay. Jeg glemmer det ret tidligt. Men jeg kan bare slet ikke se, hvis den side af det. Jeg ved ikke. Spiller du Danish World? Ja, så skal vi bare få noget tea nu. Jeg vil gerne stå her ved Louis. Hej Louis, må jeg godt stå ved dig? Jeg vil gerne med. Ja, så join bro. Jeg har gerne med join. Hvad står der? Den vil jeg hellere være til. Happy. Happy i hvert fald. Happy muffins. Nå, nu kom der farve. Ja. Nu kom der i hvert fald farve. Nu kan jeg se, hvad jeg trykker på, men... Ja. Nå, men... Er jeg den eneste, der i hvert fald ikke har noget farve på mig? Nej, det mangler også. What? A sprout girl, man. Jeg glæder mig faktisk lidt til Poppys udseende. Poppys? Har du ikke set hende 100 år, eller hvad? Nej. Hæ? Jeg har ikke spillet det i 100 år nærmest. Det er heller ikke. Men det det er det. Klar. Åh, man. Hvad? Står I her? Vi løber. Nej. Nej. Oh my god. Okay, så spiller vi i hvert fald til floor 25. Nej, jeg kommer ikke med. Fuck, hvor du dårlig. Spiller bare Nights. Hvad er Nights? Jeg spiller bare 99 Nights. Hvad er Nights? Jeg kender kun 99 Nights. 99 Nights. Ja. Survive 99 Nights. 99 Nights. Jeg kender ikke 99 Nights. Jeg kan ikke. Okay. Så skal vi i hvert fald bare lige ind. I drive right here, bro. I drive. Here we go. I drive. Jeg har ikke noget kendt. Jeg har ingen idé. Tudu. Okay. Wait. Jeg vil ud. Jeg kommer ikke ud. What? Oh, thank god. Yes. Godt 10. Hvorfor venter den pil? For jeg så... Oh my god. Det kunne du godt lige have sagt. Jeg har gået med. Nå, men de kunne godt lige have sagt, Brush er spawnet lige oven i mig. Jeg har gået med. Nej, du kan ikke kokke med.
Jeg skal lære maskinerne. Jeg er heller ikke med samme spil i. Nå, okay. Nej. Okay, så skal... jeg fandt en maskine. Nej. Let's go. Ej, det mener jeg jo ikke. Det var sådan lidt... Bro, please. Please. Yay. Yeah, run for your life. Huh? I'm the fastest bot ever. La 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 la. Hæ? Hvem er død? Hvem døde? Bye. Oh. No thank you, Danny. No thank you. No. No. Oh. Hi, Cosmo. Hi. Good to Louis. Huh? No, det var fordi vi havde 2 Louis'er. Jeg kan ikke se det dobbeltord. Nå, det er fordi det er Louis, der er nu skal jeg fandme lave en maskine, kan jeg godt se det der, hvor du bare ikke lige. Hey, Bryce, bro. Nu mener du ikke. Oh my Jesus, bro. Det er derfor, du så meget betalt. Det er sgu da ikke fair, mand. Det er ikke fair. Nej, det var ikke... Ja, nu havde jeg svært. Jeg tror bare, jeg vil sidde i køjnen. Det er skyt. No. Nej, jeg vil gerne blive distracted. Nå, okay, så skal vi løbe hen til elevatoren nu. Okay. Nu kommer til floor 10, så er jeg død. Nej, jeg tror til floor 5, så er jeg død. Så kommer jeg ind og spiller så 5 nights. In the forest. Jingle bell rock. Oh no. Shelly, you can drive good. Good boy. Nej, det er ikke good boy. Hvad? En Sprout går hele. Alle sammen. Ikke. Min maskine. Så jeg bliver sur på dig, mand. Nå, men jeg vil gerne en maskine. Der er en maskine. Så er det i gang. Jeg gætter på det også. Det er lige det der. Det er de nye maskiner. Press this click when is red and yellow or gray zone. Okay. Så det er bare... Ja, jeg gør det rigtigt. Yeah. You have a great job. Great. Det er så sjovt at lave dem her. Oh my god. Jeg gør ikke noget. Jeg tror, jeg kommer efter mig lige med det.
på køkkenet. Løb. Hallo. Vi har træmaskiner. Jeg laver han til elevatoren. Elevatoren. Okay. Ja, løbe. Nej, spænd. Nej. Du kan på den tredje. Du kan på fjerde. Jeg tror, det var Sherry, der døde. Okay. Bandage. Ja, okay, fint. 99 tapes. 99 Sprout have 99 tapes. Survive 99 tapes. Så skal nu væk din. Nej. Kan ikke lige Sprout med. Dum. Bare nu bliver banden med tuttet. Oh my god, oh my god, oh my god, Louis. Ja, Sprout, så kan du bare lære det. Jeg så kunne lære det, mand, hvad? Huh? No, I want to click decline, bro. Yeah. Bro, stop med din snap. Flip dig. Oh yeah. Jeg kommer fast. Jeg går fast. Oh my, no, huh? La da. Check. Det er ikke flot 5, det er kun flot 4. Lifehack. Gå altid hen. Nu skal jeg kan trykke X. Jeg er distracted. Jeg tror, jeg dør lige nu. Nå, okay, men vi ses.